Ramp, Mr. ramp, Cracker. ramp. Yep. Jeg er fucked. Jeg skulle ikke have gemt mig ninja. De full rushed. Nice, man. Ja, Mars. Okay. The Asi. planetary level of destruction. Ace. Vent, Ace? Tjek mid for en sikkerheds skyld, Marius. Master! Nej! Ja, Du men kiggede det var ind en live crumble granate. ass laugh, det der. Men! Pete! We smoke along. Mid. Yo, Winston, can you hear me? Die in mid. Winston, put your ass out! We can push him together. Vi på, Oh på my B, God. B. Winston! Der er Dylan, 3 du midt. snakker til bruh. sådan no one lige nu. Du snakker til en væg. Kan man ikke høre mig? Troede vi var Oh my bad. Oh. Jeg troede vi var gået ud. Der var en short. Drop det op, Emil. Drop det op. Then there was one. Jeg dræber mig selv. Jeg så det hele. Jeg så det hele med min egen Hvor Hvor er da? der ingen? Nice. Guys, min mus er død. Oh my god. Er du deromme? Bare hold flank, bare hold flank. Nej, et flank! Okay. Jeg dropte ham. Nej, I dræbte ham. CT. Nej. CT. Donut. Han går temple måske. Dan donut. Jeg holder temple. CT. Nej, flank donut. Fik flank. Markus. Det sidste donut. Markus, din freaking... Nice beat. En bag dig, flank! Oh. Drop mig først. Jeg har ører i Hold. flung. Wow. Wow, bad, bro. Han er CT. Let's go Mars. Du har ikke tid til det her. Ja, Du bliver nødt du til har at ikke spille det tid. hurtigere. Du gør det her hver gang. Du så ham. Ja. Nej. Han er bag. Han er bag. Han er bag. Hvor højre? Bro! Ikke bare sige, du så ham. Jeg så ham tydeligvis ikke sige fucking sight eller et eller andet lort. Okay, prøv at tænke på, når jeg siger, du så ham. Hvor tror du, hvorfor kigger du så baglæns, bro? Emil, Nu er fordi, bag dig, højre, venstre, bro! Mars, du er en klunk, bro. Jeg har absolut lige bare spillet som en... Guys, Men jeg har faktisk bare, jeg har vundet hele dagen. Jeg har bare spillet sygt dårligt. Nej, vi tabte Time den out. gamesene, hvor jeg havde sådan diaboliske der, tror jeg. Hvad skal du, Jeg skal hente mit snus. Det var der, jeg lider. JK, ikke time out. Vent. Freddy, hvad laver du, bro? Jesus Christ. Han onanerer. Ja. Jeg ved det. Ja, det er en jern. Det er alle de der. Ja. Der er en jungle nu. Han hopper op. Pumpen er helt derovre. Let's go! Glenn elsker bare hans kniv, bro. Der findes ikke noget bedre for ham. Men det er en god habit med at... Så meget. Jo. Kun når man sigter. Ja. Bang. Yo. Get your orb out, motherfucker. Bang, Det var Glenn. sidste jungle. Du har ikke Short. bomben, bro. Nice try. Den kniv, bro, du skal sælge den lige med det samme, bro. Altså, den her kamp, jeg ikke spillet. Nej, spillet er også rigtig dårligt. Ja. Subtag. Nej, subtag. Fucking... Okay. Like, you know, the whole shebang. Man is on a beat, shebang. Er I klar? Nu carrier jeg. Where do they gas me up? Where does they go? My head? My head. Alright. Alright. It's fun. I mean, vi vandt gamet. Ja, faktisk. Han carrier. Jeg vil meget Oh, hellere please, spille Nuke. Cash Please, end Nuke. Ancient, guys, bro. Please. Men Mars. Please. Loki, de banner cash, right? Ja, de banner Cash. Prøv at se the win rate. De har en større chance for at vinde på Nuke. Men du...
De siger sikkert sådan, oh yes, de har spillet mindre Hvad cash. sagde du noget, Markus? Det er cash. Er der så I sat knew den it. der... Remember defensive press. The wall started. Hvad for noget? Det lød som om en... Jeg har en suppressor, guys. Jeg kan ikke længere råbe. Vi har ikke set Han har dem, plantet B, guys. Ja, plantet B. B. Jeg går short, jeg går short. Vi bliver nødt til at rush, vi bliver nødt til at skynde os. Market. Ja. Vi har ikke en... Jeg bliver nødt til at se Pete's POV derfra. Kom nu, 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 kom nu. Åh, han er Apps. short, short, short. Upside. Yes, bro. Short. Good Oh night, my bro. god. Nice. Nice, Emil. Nice. Yeah, jeg popper Nice, off, bro. Emil. Jeg popper off. Let's go, Yeah. Emil. Let's go. Let's go. Jeg fik endnu et kill. Det lignede bare Emil. Alright, jeg havde ikke tid til at pull out. Yo. Nej. Puller. Har du dårlige pull-out games, Freddy? Alright. Det vidste jeg ikke, Fred. Det var så... Det var ikke seriøst.